Det skal vi have ordentligt udsyn til, det er helt sikkert. Fordi jeg tror ikke, det er noget, man ser hver dag. Er I klar? Ja, jeg spiser popcorn, så jeg er klar. Mine damer og herrer, tak fordi I kiggede med. Han var helt grøn. Ja, så ved jeg, hvad med der eksplosion, man. Det er så tror jeg på. Så er der nu, vi siger, skynd jer, hvad er skibet, skynd jer, hvad er skibet, vi synker. Lad os se, hvor hurtigt du